Velkommen til, smukke mennesker. Bang, der har vi den. Det her, det er mit hold til runde 3. Ikke så meget palaver, ikke så meget der. Sådan her kommer det til at se ud i runde 3. Hvis vi kigger på mine tre angriber, så beholder vi faktisk alle tre drenge inde. Der har været lidt overvejelser omkring det i forhold til Okusaki, vil jeg sige, fordi der kommer nogle rigtig spændende kampe i denne her omgang, synes jeg. Nogle, der kommer til at fortælle rigtig meget. Og Leicester, de skal jo møde Manchester United, hvilket er en skræmmende kamp, og som jeg også tror, Manchester United øvrigt vinder. Man skal selvfølgelig passe på med at bare hoppe totalt med på det Manchester United hype train i øjeblikket, men det er svært også ikke at lade være, ikke også? Men det er ligesom meget fordi, at jeg har lavet, jeg har transferet 4 stykker, jeg har solgt 4 spillere, fået 4 nye ind, og det betyder altså også, at jeg starter denne her runde med et hamrende stort minus på 156.000. Så for ikke at få det endnu højere og gøre mig selv mere sårbar i denne her runde her, så har jeg valgt at beholde Okusaki inden, håb på, at han måske scorer en kasse. Jeg var ekstremt heldig med ham sidste gang, ikke? På midtbanen har jeg lavet faktisk flest ændringer. Hvis I prøver at kigge på det, så har jeg taget Mkhitaryan ind. Og det var rigtig svært for mig. Jeg stod imellem, jeg byttede lidt rundt, så at jeg enten kunne vælge at have David Silva fra Manchester City, som har gjort det rigtig godt, har lagt op til en del her allerede til at starte med, og har haft nogle gode stats, har set fornuftigt ud, eller det kunne være Mkhitaryan. Hvorfor skal de også have sådan nogle navne nogle gange, ikke? Fantastisk spiller, vi godt lide ham. Men det bliver simpelthen ham, jeg smider ind. Og det er det, fordi igen, at hvis vi kigger på denne her, som vi også kiggede lidt på sidste gang, ikke, så er Manchester United nogle af dem, der har umiddelbart det bedste program, synes jeg. Og hvor at jeg tænker, at jeg ikke nødvendigvis behøver at skifte ham ud, medmindre jeg er uheldig, at han får rødt kort eller noget i den dur. I kan se, at de skal møde Leicester i denne her runde her, Stoke i næste. Og så bliver det lidt svært i næste to kampe med Everton og Southampton. Men må ikke i hvert fald, der er to sejre her, det håber vi rigtig meget på. Og det håber jeg også på, fordi at mit hold i det hele taget er ret Manchester United tungt. Så derfor har jeg valgt at gå med ham. Så har jeg valgt Vidal, det egentlig fordi, at han er en billig spiller. Han starter inden for Southampton, så jeg håber på, at han kommer til at hive nogle point hjem. Southampton, de skal møde Huddersfield, så det bliver en rigtig spændende kamp, synes jeg, fordi vi ser jo, Huddersfield har jo haft en fremragende start, ikke? Har vundet deres første to kampe, rigtig flot af dem. Southampton, hvor har vi dem henne, de ligger der, har vundet en og stået en uafgjort, så det bliver et spændende opgør for at se, hvem af de to kommer til at ligge mere op, ikke? Det bliver en meget afgørende kamp på Huddersfields hjemmebane. Jeg tror altså på Southampton, de tager den 1-0, 2-1 måske, ikke? Noget i den dur. Så lad os håbe på, at Southampton de hiver den der hjem. Det bliver en spændende kamp, synes jeg. Så har jeg Christian Eriksen, ham beholder vi selvfølgelig inde på banen. Tottenham skal møde Burnley. Jeg tror jeg helt sikker på, at Tottenham vinder den der. Jeg synes, de spillede ganske udmærket mod Chelsea. Chelsea var bare et stærkere hold den dag, ikke? Og så har smidt Matt Phillips ind. Han er spiller for West Bromwich. Og West Bromwich, hvor har vi dem henne? De skal møde Stoke. Stoke har ikke set alt for godt ud, synes jeg, til at starte med. Vi har dem her godt nok med en vundet og en tabt. Men jeg håber lidt på, at West Bromwich de vinder den der. Og faktisk at Matt Phillips har jeg læst lidt om. Jeg ved ikke, om jeg har den herinde. Jo, lige præcis. Jeg var inde og sidde og læse inde på denne her side, hvor de også har brugt Phillips, som I kan se. Og jeg synes, hvis vi prøver at se her. The winger plays Stokes on the back of the goal and 2 assists in his last 2 appearances. Ikke? Så han har scoret et mål og 2 assists. Han er hurtig, og så skyder han nogle frisparker også. Ikke? Så der, han er faktisk ikke noget dumt bud, synes jeg, Matt Phillips, på en midtbane, der ikke er alt for vanvittigt dyr, men måske godt kan gå hen og skrabe nogle point frem til os.
Jeg beholder også Ben Foster stadigvæk fra West Bromwich. Han er en billig, billig målmand. Jeg kan ikke se andet end, at hvis man vil have en anden målmand, så skal man op omkring 6-6,5 millioner, så vil jeg gå efter Manchester United's de gear. Så og det har jeg ikke råd til. Så nede i bagkæden, jamen der har jeg Dele Blind fra United. Jeg har Phil Jones fra United. De to, de klarer sig rigtig fint for mig i sidste runde. Og så har jeg smidt John Stones ind fra Manchester City, som jeg håber stærkt på, holder 0 mod Bournemouth. Skal vi ikke satse på, at det bliver det. Så det er faktisk mit bud i denne her omgang på mit hold, og vi håber, at det kommer til at trække trække nogle gode point her i runde 3. Også selvom, at jeg starter med det her minus. Hvis vi kigger på Noob Vision Ligaen, så er jeg jo igen, som jeg har sagt til jer, mega glad for at se, at der er flere af jer, der spiller med derude. Hvis vi ser her, så Mr. Dahl havde en fremragende runde. 1,125. Rigtig flot runde, Dahl, af dig. Det er godt ramt. Skal vi prøve at se, hvem er det, han har stillet op med sidste gang, ikke? Ja, men det er jo blandt andet sådan en som Pogba, som bare hæver masser af point hjem, jo. Ja, se, han har sgu også Phillips. Ikke dumt, ikke dumt. Men spændende at se. Godt klaret af Dahl. Jeg tror så Festem var den, der fik den anden højeste, og så kom min med den tredje højeste. Så vi er ikke helt tabt endnu, og der skal ikke mange runder til, hvor man fumler lidt for, at der kan ske noget. Jeg har lavet et Noob Vision backup hold. Det kom med en runde for sent, så det er selvfølgelig det var ikke med til første runde. Så det er selvfølgelig lidt bagefter i forhold til, jeg tror, det er grunden til, at Fugget også ligger hernede. Jeg mener også, først hans hold blev lavet en runde senere. Men det er ikke umuligt at komme op og stadig klare sig godt. Og jeg ligger lige nu nummer 10.600 med mit hold her. Festem 556. Det er flot, synes jeg. I kan godt få lov til at lige se mit backup-hold også. Det ser en lille smule anderledes ud. Der er nogle genganger, og det var egentlig ikke med vilje, vil jeg sige. Men det var da, jeg sad og lavede mit første hold der, og sad og skiftede lidt ud. Så glemte jeg simpelthen, at der var nogle af dem her, jeg havde på backup'en. Fordi det er egentlig mere for sjov, jeg har det backup-hold, ikke? Men yes, sådan ser runden ud. Vi håber på, at United, som vi kigger her, der kommer til at trække det her, de her kampe her og vinde dem. Nogle, der bliver rigtig spændende i dag, synes jeg også, er Newcastle på hjemmebane. Ikke? Det kunne også godt have været nogen, jeg havde gået efter. De har West Ham på hjemmebane, som heller ikke har set særlig stærke ud. Altså. Så det bliver også spændende at se, hvordan den kamp den kommer til at gå. Og så har vi selvfølgelig Braut i morgen, som jeg slet ikke har turet at satse på. Der er rigtig mange, der har været inde og kigge på, skal man satse på Alexis Sanchez, som er kommet tilbage? Jeg tør ikke at satse på ham. Ikke i sådan en kamp der. Jeg synes, den ser for svær ud, altså. Og de har også Chelsea om to runder, så I kan godt se, det er et svært program, de har lige der. Så efter det måske, efter Chelsea-kampen, hvor de så har et ret nemt program ind til City, ikke? Ja, men I kan jo selv gå ind og kigge. I kan jo selv se på, hvordan det ser ud med de forskellige hold. Southampton tror jeg godt kan blive ved med at klare det udmærket, indtil de skal møde Manchester United. Det bliver spændende i hvert fald. Men det var lige en kort update fra Noob Vision holdet og Noob Vision Ligaen. Så held og lykke til jer derude i runde 3. Og så may the best man win. Vi ses.